Fødeafdelinger, det er noget, jeg ikke personligt har haft kontakt med i lidt mere end 37 år. Og derfor var jeg også nødt til ligesom at prøve at få lidt flere indspark til de holdninger, som jeg skulle fremføre på Liberal Alliances vegne. Og derfor er det jo dejligt, at vi lever i moderne tid, hvor vi har sociale medier til rådighed, og jeg på Facebook kunne spørge, om der var nogen, der kunne give nogle gode råd. Og jeg vil faktisk sige, det var der i sjældent stor grad, og sjældent mange kvalificerede mennesker. Jeg tror, at jeg har fået henvendelser fra nogen og 30 jordmødre i går, på baggrund af et enkelt opslag på Facebook. Og det, man kan se ud fra de ting, jeg har hørt, det er, for det første skal vi jo huske, at det indtil, at vi har fået nedlagt regionerne, er en regional opgave og ikke en statslig opgave at tage sig af fødslerne. For det andet ville det hjælpe rigtig meget, hvis vi lod pengene følge den fødende. Ligesom vi gør på mange andre områder, så man kunne tage pengene med sig til en privat fødeklinik, og sådan så, at man selv som borger, som kvinde, der skal føde, kan vælge det sted, man gerne vil have, det skal ske, der kan tilbyde den kvalitet, som man har behov for. For det tredje er der rigtig mange, der nævner den her hjemmefødselsordning fra Region Sjælland, som jeg også tror, fru Liselotte Blixt var inde på, som er et eksempel til efterfølgelse, hvor man kan gå ind og se på, hvordan kan vi egentlig sikre, at kvinder, der vil og kan føde i hjemmet, kan gøre det på en betryggende måde. Endelig nævnes der, som vel alle steder i den offentlige sektor, at der er kommet et for stort dokumentationskrav, der er for meget bureaukrati omkring det for personalet, sådan så de ikke kan fokusere på kerneopgaven. Der er nemlig ingen tvivl om, at tryghed og kvalitet er helt afgørende, når vi taler fødsler. Så er der også spørgsmålet om økonomi. Der er flere, der har spurgt mig i løbet af det seneste døgn, kunne man ude på de enkelte afdelinger planlægge mere i forhold til, på en anden måde, i forhold til sådan noget som planlagte kejsersnit, kontra det, at kvinderne føder børnene selv, så at sige. Vil der være økonomi i at lave det på en anden måde, og vurdere det på en anden måde, hvornår man gør det ene, og det andet, og det tredje? Her skal man selvfølgelig have med, at mange af de planlagte kejsersnit kan skyldes også frygt for andre komplikationer på grund af andre lidelser, som den pågældende kvinde kan have, sådan som man kombinerer de her ting. Alt i alt, så er det en debat, der er væsentlig. Det er en debat, som jeg håber, de vil tage også mere ude i de enkelte regioner, fordi det er jo dem, der sidder med ansvaret i den sidste ende. Og så håber jeg, at vi kan komme hen til på et eller andet tidspunkt at få nedlagt de regioner, men i endnu vigtigere grad at gå hen til, at pengene følger kvinden, sådan så at man kan sørge for at få en fødsel med så høj kvalitet som muligt, som passer til de behov, den enkelte kvinde og den enkelte familie har. Tak til ordføreren. Den næste